Blomster de seje, blomster de rå, blomster elsker mig, det kan du læse. Blomster, de er for rå, de er gule og blå. Jeg elsker de små. Jeg elsker blomster på græsset, det er hvad jeg kan lide. Jeg bliver fyldt med røde hjerter, jeg kan lide en humlebi. Er du som er himlens fugle og skovens grønne træer, så har du fundet det i verden, du gør livet allermest værd. Det er fordi jeg elsker alt det grønne, og fordi et græsstrå er min ven. Eller Jeg kan også godt lide havre, så det kan mange farver. Så bliver jeg rigtig glad, det kan bruges til aftensmad. og vi kan lide blomster, Vi kan lide blomster, og sådan er det hele året.